Mit program for i dag, det er først vil jeg fortælle en lille smule om hvem jeg er. En lille smule om Danmarks Biavlerforening. Så om hvad danske biavlere er, hvordan dansk biavl er. Og til sidst vil jeg fortælle om honningmarkedet i Danmark, hvordan det har været, de problemer, der har været, og måske nogle af de løsninger, som der er kommet ud af det. Vi har lige hørt Bernhard fortælle om alle de forfærdeligheder, som han oplever i biavlen, og jeg håber, jeg kan være en lille smule mere positiv end det. Jeg har været biavler siden 1987, så det vil næsten sige, at jeg har 87 år. 87. Jeg har så haft bier i mange år. Jeg har aldrig haft rigtig mange bier. Lige for tiden har jeg omkring 25, 25. Jeg har haft op til 75, det er ikke så god til det. Men nu har jeg meget passende biavl til sådan som det passer mig. Jeg har haft på et tidspunkt i 15 år, har jeg haft et lille hus, en lille torp her i Sverige, lidt 3 mil nord om Hässleholm. Og der havde jeg selvfølgelig også bier. Altså, hvor vi biavlere er, der kommer der bier. Så jeg havde 12 familier, der var flest. Men en af de ting, jeg skulle prøve, det var at blive økologisk biavler. Og jeg blev faktisk godkendt som økologisk biavler i Sverige. Og jeg drev min biavl i Sverige fuldstændig som den, jeg drev i Danmark. Men den i Sverige, den kunne blive godkendt som økologisk. Den i Danmark kunne ikke. Og det var fuldstændig det samme, jeg gjorde, og fuldstændig fulgte de samme regler. Jeg har solgt mit hus, og jeg har ikke bier i Sverige mere. Som I hørte i går, da Rune snakkede om Apimondia, så har vi jo fået Apimondia-kongressen til Skandinavien, til København, om 2,5 år. Og en af de store glæder, jeg har haft ved min biavl, det er at deltage i Apimondia-processer. Og jeg har sammen med min kone deltaget 11 gange i Apimondia. Så det har været en stor del af min biavl. Jeg har været, det kaldes ledamot på svensk, har jeg hørt, bestyrelsesmedlem i Danmarks Biavlerforening siden 2011, ordførende siden 2018, og jeg er nu ordførende for organisationskomiteen til Apimondia 2025-2025. Det var lidt af mig. Danmarks Biavlerforening er en gammel forening. Vi havde for snart mange år siden 150 års jubilæum. Vi er 158 år i år. Vi har 6.500 medlemmer. Personale på 10. Og det er den store organisation i Danmark, ligesom SBR er i Sverige. I Danmark har vi også, ligesom i Sverige, andre organisationer, som den, vi er i dag. Der har vi også tilsvarende erhvervsbiavlerorganisationer i Danmark. Vi har dronningeavlerforeninger, så vi har lige for tiden 3 andre landsdækkende organisationer i Danmark. Inden jeg går videre, så er der lige en ting, vi skal være opmærksom på, når vi snakker sammen om, hvad ting koster, om pris på ting. Og det er, hvordan er det lige, vi veksler kroner. Lige nu er det meget fordelagtigt for os at tage til Sverige. For hvis vi kommer med 100 danske kroner, så får vi næsten 150 svenske kroner. Så når jeg snakker om kroner senere, jamen så er det danske kroner. Og det vil sige, at der skal en halv gang oveni for, når det skal være svenske kroner. Men det er jo noget, der ikke er særlig stabilt. Det ændrer sig jo fint hen over tiden. Så bare lige opmærksom på, gang lige med halvanden, når jeg snakker om priser, for at finde ud af, hvad det er i jeres valuta. Det, vi kan tage udgangspunkt i, når jeg fortæller om biavlen i Danmark, det er, at vi
hver 5. år siden 1991 har lavet en stor undersøgelse blandt danske biavlere. Vi har stillet dem rigtig mange spørgsmål. Hvad er I? Er I mand, kvinder? Hvor gamle er I? Hvor meget honning får I? Hvordan køber I dronninger? Og i hele taget, hvordan driver I jeres biavl? Og der har vi så over de der 30 år kunne se en udvikling i, hvordan biavlen ændrer sig. Jeg tror, der er det samme i Sverige. Jeg har haft desværre ikke medlem af SBR, så jeg kunne ikke få adgang til den undersøgelse, men jeg tror, der findes en tilsvarende undersøgelse i Sverige. Så det bliver ikke så mange sammenligninger mellem Danmark og Sverige, men dog en lille smule. Lige for tiden er vi 7.200 biavlere i Danmark, anslår vi. Cirka 6.500 medlemmer af Danmarks Biavlerforening, og så er der en del, som ikke er medlem. I Sverige er det omkring 17.000 medlemmer. I Danmark har vi haft en stigning i antallet af biavlere gennem de sidste år, og jeg er sikker på, at hvis jeg havde tallene, så kunne jeg også sætte en pil på ved de 17.000 biavlere i Sverige, for jeg tror også, I er blevet rigtig mange flere biavlere de sidste år. Det kan godt være, at den stigning, der har været de sidste år, den er ligesom ved at flade ud, men vi har stadigvæk en nettotilgang af biavlere i Danmark, og jeg gætter på næsten, at det er samme tendens, som der er her i Sverige. Hvor mange bisamhælde har vi så? Ja, det er rigtig, rigtig svært at svare på. Jeg kan se på jeres hjemmeside, at man regner med, at der er 180.000 bisamhælde i Sverige. I Danmark er der måske 140.000, måske 90.000. Et tal 100.000 plus lidt minus, men i den størrelsesorden lidt mindre, knap så mange, som der er i Sverige. Hvad er det så for noget biavl, vi driver i Danmark? Ja, vi skal komme til Danmark om et par måneder, og I vil se den her farve over det hele. Danmark er meget et rapsland. Der er rigtig, rigtig meget raps i foråret, og det påvirker også vores biavl. Det er jo rigtig godt, når det hele ser sådan der ud. Bierne udvikler sig, de henter masser af pollen, de henter masser af raps. Men hvordan er det lige, når den der raps, den er afblomstret? Hvor meget er der så tilbage til bierne? Det er en af de udfordringer, der er i dansk biavl, det er, at mange områder er der ikke voldsomt meget træk, når rapsen den er afblomstret. Der, hvor jeg bor, i Nordsjælland, op omkring i nærheden af Gilleleje, der ser det sådan ud om foråret. Og så har vi en meget, meget tør periode efterfølgende. Danmark er jo ikke så stor i forhold til Sverige. Det må vi indrømme. Selvom vi ikke er meget for det. Vi vil gerne være lige så store som Sverige, men det er vi ikke. Vi er jo under en tiende del af Sverige, i hvert fald arealmæssigt. Og det, der er specielt ved Danmark, det er en rigtig stor del af det er opdyrket. Det er landbrug, det er skov. 65% af Danmarks areal er opdyrket. 20% af byer og veje, og så 15% af natur og skove. Jeg er sikker på, at tallene i Sverige er markant anderledes. Der er meget mere natur, skov, specielt når man kommer lidt nordpå fra her. Så der er mange leder, men der er også mange forskelle mellem vores lande. Udover rapsen er en af vores store trækplanter på dyrket område, det er kløveren. Jeg kommer lidt tilbage til omkring pollinering om lidt, men kløver er en stor trækplante, i hvert fald i nogle steder i Danmark. Og det samme er lyng. Lyng på hederne er en væsentlig trækplante. Ikke hvor jeg bor, men der hvor Ivan bor i den del af landet, der
rigtig mange biavlere, der flytter deres bier på Løkken. Jeg hørte Bernhard fortælle om nogle af de udfordringer, der er i biavl. En af de ting, som jeg har valgt at illustrere på den her måde, det er, at man i Danmark har besluttet, at der skal være naturnationalparker. Naturnationalparker betyder områder, hvor der ikke må være, hvor der skal være så lidt menneskelig indgriben som overhovedet muligt. Alting skal have lov at foregå på naturens præmisser. Det som der så er og jeg skal sige, der er voldsom debat omkring de her ting. Fordi en af de måder, man vil sikre det på, det er ved at hegne dem ind, ved at lade køer og heste gå og græsse ned, sådan så der bliver plads til urterne, og blomstrende urter kan komme frem. Og det er der heftig debat for, fordi det er dyr, der ikke må fodres, og dyr, der ikke fodres, risikerer at sulte om vinteren, og der er voldsomme følelser på spil her. Rigtig voldsomme følelser, som ikke altid er begrundet i faglighed. Når vi snakker om biavl i de her naturnationalparker, så er det besluttet, at der må ikke være kommerciel biavl. Det er ikke det samme som, der ikke må være biavl, men der står ikke kommerciel biavl. Og hvad kommerciel biavl er, det kan så være svært at definere. Men lige nu bliver det defineret sådan, eller bliver det praktiseret sådan, så der ikke må være bier i naturnationalparkerne. De andre naturområder, vi har rundt omkring, de andre heder, vi har rundt omkring, har der også været et vældigt pres på. Der har været, men situationen er nu, at Naturstyrelsen, som administrerer de områder, siger, at der ikke skal ske nogen ændringer, der må stadigvæk være bier. Så der er sådan også på officielt niveau tendenser til, ligesom Bernhard sagde, at biavlen vil risikere at blive presset. Det bringer mig videre til den her lille folder, som jeg fandt herovre. Skal honungsbien og villabier kunne sammensættes om føderen. Det er en meget fin lille hæfte. Der står Danmark også nævnt som det dårlige eksempel, fordi det er vi. I Danmark er der en debat, som er ond, som er usaglig, og som er helt skæv. Altså, man råber virkelig af hinanden. Der er nogen, der ser en dyb interesse i, at honningbier skal væk. Honningbier påstås at være invasive. Biavlere er nogle griske kapitalister, som kun tænker på penge. Vores honningbier er slavebier, så det er niveauet på den debat. Eller, nej, jeg vil ikke våge at kalde det en debat, fordi det er det ikke. Det er et skrigeri. Og der er især enkelte, som er meget aktive i det skrigeri, og hvad de har i interesser, kan være svært at gennemskue, men jeg vil våge at påstå, at det ikke kun en stor interesse for vilde bier. De kunne måske have en personlig økonomisk interesse i det. Det lyder lidt voldsomt, men det vil jeg godt våge at påstå. Men det er en debat, som kører. Jeg kan forstå, at den kører mange steder. Men det her lille hæfte, det er faktisk udtryk for, at man godt vil kigge på nogle ting, løse nogle ting. Så den bliver jeg glad for at læse. Hvem er biavlerne? Coop kender I godt i Sverige, ikke også? Coop-forretninger. Coop har i Danmark et blad, der hedder Samvirke. For nogle år siden havde det så forsiden sådan der ud. Der står, biavlen har fået nye venner. Og så var der det der fantastiske billede. Og det stemmer meget godt. Det, der er indholdet i den artikel, det er, at de nye biavlere er yngre, veluddannede kvinder, og ikke som hidtil sådan nogle lidt ældre mænd.
som vi ellers har haft det indtryk af, at biavler var. Og det har stemt meget godt overens med det indtryk, vi har haft. At der kommer mange kvinder til, mange yngre kvinder, som bliver biavlere, som måske driver biavl på en lidt anden måde, end vi ellers har været vant til, som har mere været interesseret i natur, på nærhed, på selvproduktion af fødevarer. Så kommer vi til vores undersøgelse. Det viser sig, at 23% af de biavlere, der har svaret, det er kvinder. Det var godt nok. Men det er faktisk det samme, som der var i sidste undersøgelse. Der er ikke sket nogen stigning. Gennemsnitsalderen er 59 år, 59 år. Det er jo sådan forholdsvis ældre, og det er faktisk en stigning i forhold til de tidligere undersøgelser. Så den idé, vi havde om, at de nye biavlere var yngre kvinder, den holdt faktisk ikke. For sådan der ser den almindelige biavler ud i Danmark. Det er Ejgil Holm, som I måske kender, som har skrevet lærebog i biavl. Han er mere end 90 år gammel, så jeg tror ikke, han vil være fornærmet over at blive kaldt en77% er mænd, og vi er i gennemsnit 64 år gamle. Så der er ikke sket, det er også en stigning. Så det vi troede, viste sig faktisk ikke at være rigtigt, desværre. Men det er i hvert fald sådan en dansk biavler ser ud nu. Hvordan ser dansk biavl så ud? Hvordan ser det ud med biavlerne? Hvad har de så i deres kasser? Ja, vi har det, som vi engang kaldte hobbybiavlere, nu kalder vi det fritidsbiavlere. Der er der 95% af biavlerne er fritidsbiavlere, det vil sige allerstørste del af biavlerne er fritidsbiavlere, har det som deres hobby. De har i gennemsnit 8 stader hver, 8 sammenhæld for hver, og de dækker 56% af alle de bier, der er i Danmark. Så over halvdelen af danske bier, det bliver holdt af fritidsbiavlere. Deltidsbiavlere, der har biavl som en delvis indtægt, som en delvis forretning, der er der kun 4%, som har det. De har i gennemsnit 51-51 bifamilier, og det svarer til 16% af alle danske bier, der bliver holdt af deltidsbiavlere. Så kommer der erhvervsbiavlerne. Det er jo så dem, som den her forening repræsenterer, og det sammen med deltidsbiavlerne, og det er under 2%. Under 2% af de danske biavlere er erhvervsbiavlere. Der er nok, i Tyskland var det 70 biavlere, der var. Der er nok sådan noget næsten det samme i Danmark. Og hver erhvervsbiavler har 331 familier, men de har til gengæld 28% af alle danske bier. Så lige sidst til undersøgelsen, der viste det sig faktisk, at der var nogen, der havde under 20 familier, som sagde, yes, jeg er erhvervsbiavler. Det er nok ikke helt rigtigt, men vi har prøvet at rense tallene for det. Så der er ikke ret mange erhvervsbiavlere. Der er nogen, der har væsentligt flere familier end de 331. Det er gennemsnit. Honninghøsten i Danmark, totalt set, den regner vi med ligger på 2.500 tons om året. Det svinger selvfølgelig rigtig, rigtig meget for de enkelte år. Honningprisen for, når du sælger et glas honning fra biavler til en kunde i et glas, 450 gram er der i danske honningglas, så koster det mellem
30 og 50 kroner. Det er sådan status. Det er lige nu. Pollinering. Som jeg sagde før, så er hvidkløver en rigtig stor del. Der er rigtig meget hvidkløver i Danmark. En af de største producenter af hvidkløverfrø i verden. Hvidkløver, som vi hørte i går, skal pollineres, og der er honningbier rigtig, rigtig gode. Så mange store biavlere, specielt i den østlige del af Danmark, sætter deres bier til pollinering hos landmænd, får betaling for at flytte bierne ud, når hvidkløveren blomstrer. Og prisen er, hvad man siger, når jeg siger 100 euro, det vil være 750 danske kroner. Sådan i det slag, plus minus prisen, den kan svinge en del. Men faktisk er det, når vi ser på den udvikling, der har været igennem årene, jamen, der er ikke ret mange fritidsbiavlere, der flytter deres bier på pollinering, fordi vi har kun i gennemsnit 8, så der er ikke så meget at flytte med, og vi har bier af en helt anden grund. Deltidsbiavlere, der er det kun 22%, der faktisk får suppleret deres indtægt ved at sætte bierne på kløver. For erhvervsbiavlerne er det omkring halvdelen. Men det, der er specielt, det er det faktisk i de år, de her undersøgelser har kørt, der er det faktisk en faldende tendens. Det er færre og færre biavlere, som sælger deres bier til bestøvning om sommeren. Hvis vi så ser på, hvor mange der faktisk flytter deres bier, ja, det er lidt flere, der flytter deres bier. Og hvor de så flytter dem hen, når de ikke flytter dem til bestøvning, det kan være svært at sige, men der er færre og færre, der flytter bier. Der er også måske lidt som Bernhard sagde, det er besværligt at flytte bier, det koster at flytte bier, og derfor vil man gerne have bierne stående på permanente stadepladser. Så det stemmer meget godt overens med, hvad vi har hørt i Tyskland. Honning, det får vi selvfølgelig også ud af det. Og i de der mange undersøgelser, der har honningudbyttet været kæmpe svingende. Altså generelt, så ligger fritidsbiavlerne lavere end deltidsbiavlerne, og ligger lavere end erhvervsbiavlerne. Mens udsvingene inden for de tre grupper er kæmpe store. Altså, men der er faktisk også over de her år et faldende honningudbytte for alle. Hver familie giver mindre og mindre honning for hver undersøgelse, vi ser. Nu har vi fået al vores honning ind i kasserne, ind i slyngerummet. Nu skal vi have solgt det. Og hvordan sælger vi det så? Det er jo så en af de store udfordringer med at få solgt honningen og få en god pris for det. Det viser sig, at 90%, 90% af alle biavlere sælger honning privat. Det er nok ikke overraskende, at vi sælger vores honning direkte til kunder, fordi det er der, hvor vi selvfølgelig får den bedste pris, når der ikke er andre led indimellem. Cirka 20% leverer til forretninger, direkte til detailforretninger, hvor honningen bliver solgt, og det er jo ofte lokale forretninger, der bliver solgt til. Så det er lokal honning, der sælges der. Og den sidste, det er grossist. Der er omkring 10%, der leverer til grossist. Det er jo ikke ret meget. Specielt ikke, når det næste kommer på. Ups. Fordi før år 2000, i 96, der var det 3 gange så mange, der leverede deres honning til grossist. Så det vil sige, at honningen bliver solgt på en anden måde, end vi traditionelt har været vant til. Kommer lidt tilbage til honning. Jeg skal lige kigge på, hvad har vi for nogle bier i Danmark? Hvad er det for nogle biracer, vi har?
Det skulle være en brun bi, jeg har taget et billede af, fordi den skal også have lov at være der. Men de fleste bier i Danmark er bukfastbier. Kombinationsbier, hvad vi nu vil vælge at kalde den. Og der bliver flere og flere. Det er stigende. Der bliver flere og flere, der har bukfastbier. Gule bier, ligustacabier. Jeg har det ikke så nemt mere. Der er omkring 9%, og den anden del er faldende gennem årene. Carnica, det samme. Det er også en faldende procentdel. Og brune bier er der næsten ikke nogen, der har, selvom vi er vældig stolte af dem i Danmark. Og så kommer der det sidste, som er det, som hvis på svensk hedder tragtensbier, og det er ikke rigtigt. Det er alle dem, vi ikke rigtig ved, hvad er for nogen, ikke også? Men, og dem er der så omkring 16% af i Danmark. Og man skal nok lige tage med til, når man siger, hvor meget, hvis man har bukfastbier, hvornår har jeg sagt ja til at have bukfastbier? Hvis jeg købte en dronning af Ivan for 3 år siden, og den er blevet skiftet en 3-4 gange, så vil jeg jo sige, at jeg er stadigvæk bukfastbier, for jeg købte en af Ivan for 5 år siden, og den er jo bare... Så det må det stadigvæk være. Og det tror jeg nok måske lidt af de der sådan højt tal kunne indikere. Dronninger. En af de ting, som jeg så i oplægget til den her konference, det var, at der var meget forskel på dronninger. At i Sverige skulle der være et kæmpe marked, uopfyldt marked for dronninger i forhold til Danmark. I skift køber ikke så mange dronninger, som vi gør. I Danmark der er situationen omkring 1/3 producerer selv dronninger. Og producere dronninger, det må betyde, at man laver en eller anden form for bevidst måde at fremstille de dronninger på. Og det er en stigende procent. Det er der flere og flere, der gør. Men hvor mange køber dronninger? Det er der 60% danske biavlere, der gør. 60% køber dronninger. Det er ikke det samme, som de køber dronninger hvert år. Jeg køber dronninger. Jeg vil sige, at jeg køber dronninger. Men jeg køber ikke dronninger hver år. Jeg køber måske dronninger hver 3. år. Men jeg vil stadigvæk sige, at jeg køber væsentligt med dronninger. Så min biavl er måske købte dronninger, og så 2. generation, hvor bierne selv har lavet det. Så når jeg bliver træt af dem, så bliver det skiftet med nogen, jeg køber. Og det tror jeg, det er meget almindeligt. Så har det på en del år siden, der var der Hawaii-dronninger, der var meget populære. Lige nu er der kun under 2%, der angiver, at de køber dronninger i udlandet. Det er vi nok egentlig meget godt tilfreds med. Vi har lige hørt Bernhard fortælle om alle de ulyksaligheder, der er rundt omkring midler, der er på vej, og den slags. Så det er vi egentlig nok glade for, at vi har danske bier i Danmark, og danske bier, der er tilpasset danske forhold. Og så er der omkring 53 procent, hvor bierne selv får lov at skifte, som bare lad dem skifte undervejs. Det var sådan lige, hvad jeg ville fortælle om hvordan ser dansk biavl ud? Hvordan er det store overblik over dansk biavl? Så har jeg lovet at fortælle lidt om honningmarkedet, og hvad der skete. 2017 og frem. Vi har det jo ligesom Bernhard, vi har det ligesom alle andre, når jeg har været med til IBPA-møder. Alle klager over, det går for dårligt, prisen er for lav, vi kan ikke sælge vores honning, vi kan ikke have en forretning af det her. Det som vi siger i Danmark, det er, hvad er det, der begrænser salget af dansk honning? Det er billig udenlandsk honning. Vi har hørt, hvad noget af det udenlandske honning, det kunne købes for, hvad? 1 euro? 2 euro? Det er svært at hamle op med i den biavl, vi driver, i hvert fald her i Skandinavien, og så selvfølgelig også i Tyskland.
Men det er også dyr udenlandsk honning. Og hvad er dyr udenlandsk honning? Nu går det galt igen. Dyr udenlandsk honning er for eksempel kan være økologisk honning. Rigtig mange forbrugere siger, at vi vil gerne have økologisk honning. I Danmark har vi en meget, meget lille produktion af økologisk honning, fordi de regler, der bliver, som reglerne bliver fortolket i Danmark, der er de meget, meget, meget strenge. Meget strengere, end man for eksempel er i Sverige, meget strengere, end man er mange andre steder. Så det er meget få, der kaster sig ud at drive økologisk honning. Men der er et stort marked for det. Der er et stort marked for økologisk honning. Og jeg tror, det er omkring 20% af den honning, der bliver solgt i forretningerne i Danmark, som er økologisk. Og det vil sige, at den allermeste af den er importeret. Så er der også den lille kringle, at det kan være svært at skelne, hvad der er dansk, hvad der er svensk, hvad der er udenlandsk honning. Og jeg har taget sådan et glas med der. ICA, det er da noget af det mest svenske forretning, man kan finde, er det ikke det? Det vil jeg godt give mig ret i, ikke? I Love Eco, økologisk honning, Krav-mærket. Krav er også et svensk mærke, ikke? Hvor kommer den her honning fra? Den er produceret, der står her, hvis man kigger godt efter, så står der faktisk herovre, den er produceret i Danmark. Hvad betyder produceret? Her der står, den stammer fra Rumænien og Bulgarien. Så bierne er fløjet rundt i Rumænien og Bulgarien. At den er produceret i Danmark hos Jacobsen, betyder, at Jacobsen har købt en masse honning fra Rumænien og Bulgarien og blandet det sammen, rørt det og kommet det på glas, sat en ICA-etikette på og solgt den til jer. Men det er ikke lige nemt at se, når man ser det der, vel? Så jeg vil jo godt kunne. Og vi har haft nogle, i Danmark har vi haft nogle eksempler, som har været endnu grellere end det der. Men det kan være rigtig svært at se, hvor honning kommer fra. I Danmark er vi lige pludselig i krise. I 2017, ja, var der en meget lille honninghøst i Danmark. Og som I kan se fra avisen, honningkrise, virksomhed løber tør for dansk honning. Der kunne ikke skaffes dansk honning nok. Så skete der det, hylderne i de danske supermarkeder, honninghylderne, de blev fyldt op med udenlandsk honning. Når vi så kom længere frem, så var det faktisk svært at få dansk honning ind på de pladser igen i supermarkederne. Så dansk honning havde rigtig svært ved at genvinde den plads, som man havde haft før da man ikke kunne levere honning. Og det der er specielt i Danmark, det er, at markedet er domineret af en grossist. Der er kun, eller var i hvert fald dengang kun Jacobsen, som måske ikke havde den store motivation, ikke havde den store interesse i at promovere dansk honning. For hvorfor skulle man gøre det, hvis det var en bedre forretning at sælge udenlandsk honning, eller i hvert fald lige så god? Hvorfor skulle man så have bøvler med de der danske biavlere, som jeg godt kan være lidt besværlige? Det sidste, det var for min egen regning. Men da der så i 2017 ikke var så meget honning, så i 2018, så blev biavlerne tilbudt en rigtig høj pris. Det var 35 kroner plus. Det er jo så 50 kroner i dagens svenske kroner. Og det gjorde jo, at der var rigtig meget honning, der blev solgt til grossisten. Rigtig mange biavlere havde nok mere honning på lager, end man lige regnede med. Så der blev solgt rigtig, rigtig meget, og Jacobsen havde et kæmpe stort lager. Så da vi nåede frem til 19, så faldt honningmarkedet i Danmark sammen. Der var et stort lager hos grossisten. Der var mange biavlere, der gerne ville sælge honning. Og det bevirkede, at der var så meget honning, og så kunne det ikke komme svært ved at komme ud på i supermarkederne. Så der var meget honning på lager, og det gjorde, at prisen den faldt helt ned til 15 kroner eller mindre,
og mange biavlere blev fuldstændig afvist. De kunne ikke sælge deres honning. Så nogle biavlere, store biavlere, havde rigtig, rigtig meget honning stående på lager. Og som I kan se der, biavlere i krise lukker ned. Få bier til at bestøve om foråret. Det er jo ikke kun et spørgsmål om honning, når vi snakker om bier, som jeg ved. Hvad skete der så? Og det er altså ikke nogen patentløsning, skal jeg sige. Det er lidt en idé om, hvad der skete. Nogle store biavlere, de lukkede. De fandt på noget andet at lave, solgte deres biavl og fandt på andre ting og beskæftige sig med. Eller de reducerede, sådan som vi hørte Bernhard fortælle, han også ligesom reducerede sin biavl, da der ikke mere var en fornuftig økonomi i det. Der kom så også et øget fokus på eksport, og det lykkedes faktisk at få eksporteret honning. Få eksporteret honning i bulk ud af Danmark, sydpå. I hvert fald en del honning røg til Tyskland, og måske ikke til vanvittigt gode priser, men i hvert fald så blev lagerne reduceret, og biavlerne fik i hvert fald lidt likviditet ud af deres honning. Nogle biavlere, de valgte at tage tingene i deres egen hånd. De slog sig sammen og sagde, vi vil ikke være afhængige af en grossist. Vi kan selv gøre det her. Vi kan selv... vi har bierne, vi har masser af bier, laver masser af honning. Vi kan også selv behandle den, vi kan også selv sælge den. Og det var der så 4 biavlere, der gjorde, og de slog sig sammen i det, som hedder... Nu har jeg glemt, hvad det hedder. Men de slog sig sammen og lavede selv en markedsføring af honning, og lavede en aftale med Rema 1000 om at få deres honning solgt der. Og de har lykkedes at få lavet en fornuftig forretning ud af det. Men det er jo ikke alle, der lige kan gøre det. Men der er også kommet en ny honninggrossist, som har lavet en aftale med Lidl. Så der er ligesom sket en opblødning inden for det, og supermarkedskæderne. For eksempel Lidl har vist sig at være meget positiv over for biavl, været med til at lave undervisningsmateriale. De har også været ude at sponsorere en skov. De har været meget opmærksomme på at profilere sig på natur og også på bier, men også på at sælge produkterne. Så de har ligesom haft fokus på det, og det har givet en god omtale, og det var Lidl selvfølgelig glad for, og vi har også været glade for, at det har været sådan. Til de mindre biavlere, der har vi så fra Danmarks Biavlerforenings side prøvet at sige, prøv at have et øget salg på, hvordan sælger I honning? Skal vi bare sælge honning i de der glas, og så går det nok af sig selv, og hvis folk ikke vil købe det, jamen så går det nok alligevel. Eller skal vi være mere koncentreret, skal vi være mere målrettet i den måde, vi sælger vores honning på. Og det har vi så haft prøvet at bringe fokus på at gøre vores biavler mere bevidste om at sælge deres honning, i stedet for, som man har gjort i en periode, bare hælde det på spanden og så sælge det til grossisten til nogle dårlige priser, men det har været en nem løsning for mange. Og så er der så også fokus på alternative biavlsprodukter. Et af de alternative biavlsprodukter, der er på, det er for eksempel, at mange er begyndt at presse deres honning. Må sige, lykkedes det? Og det er sat et spørgsmålstegn ved. Fordi det er rigtig, rigtig svært at jeg kan godt spørge biavlere, hvad er den der honning, du har? Hvad sælger du den til? Hvor sælger du den? Hvor meget får du for den?
Det er ikke sikkert, det kan være, at de finder noget andet at snakke om, når jeg spørger dem, ikke? Men fordi biavlere, de siger ikke så meget, vel? Vi holder sådan lidt kortene lidt tæt til kroppen, fordi hvis vi har en god fidus, så er det jo ikke altid, vi synes, at den skal vi fortælle alle andre. Men vi tror, at det går den rigtige vej. Vi tror, det lykkes. Fordi vi har spurgt biavlerne. I efteråret har I fået solgt al jeres honning fra sidste år. Og der svarer 2/3. De svarer ja. Det vil sige, at lagrene, vi formoder, at lagrene rundt omkring hos biavlerne er mindre. Så der er ligesom ved at ske et skred, der er ved at ske en åbning i det. Og vi kan også se, at der er svagt stigende priser, så nu ligger honningprisen på 25-26 kroner. Og det er så, der er en lille smule over produktionsprisen. Jeg er så lige straks færdig, Thomas. Jeg skal nok skynde mig. Hvordan var det så lige med dansk honning i Danmark? Hvor kommer honningen fra? I Danmark skal vi producerer vel omkring de der 2.500 tons om året, og vi spiser cirka det dobbelte. Men det viser sig faktisk, at vi faktisk importerer 6.100 tons. Det gjorde vi i 2021. En rigtig, rigtig stor del, den kommer fra Ukraine. En hel masse kommer fra Tyskland. Det er Werners honning. Der sidder også en af... Vi sælger så også honning til Tyskland, så kan det gå lige op. Og så ellers så kommer det fra de lande, som man forventer. Og hvad gør vi så af den honning, der er for meget af, eller vi ikke selv spiser? Ja, vi importerede for en gennemsnitspris på 27 kroner, og vi solgte for 32 kroner. Så det er jo en ret god forretning. Det må jeg sige, vi er gode købmænd i Danmark. Vi køber honning, vi kommer det på glas, og så sælger vi det til ICA for eksempel. Det er jo en fin forretning. Det som der så er, når vi kigger på honningpriserne, honningprisen fra 2011 til for 2 år siden, så kan man faktisk se, at prisforskellen, den er faktisk snævret ind. Den honning, vi køber i udlandet, bliver dyrere og dyrere, og det vi sælger det til, bliver mindre og mindre. Og hvis vi så ser her er Sugar 5, og hvad sagde jeg, dansk honning blev solgt til lige nu? Blev købt til nu? Det vil sige, at dansk honning faktisk bliver købt op til en lavere pris end importeret honning. Importeret honning var i andet halvår af Sugar 2, altså efteråret, den var 30 kroner. Der var importprisen 30 kroner. Så det er sådan, det ser ud nu. Nu rejser Thomas op, så det er godt, jeg er færdig. Så det var det, jeg ville sige. Tak fordi I hørte efter. Og jeg har jo så haft nogen til at hjælpe mig med det her. Flemming Weisnes, Ivan Nielsen og Rune og Rolf Tøjerkauf. Tak til hende. Det er meget støtte.